Velkommen til en lille hurtig gennemgang af den såkaldte Green Bike, tror jeg den bliver kaldt, som der har været vist i American Kidshoppers. Jeg skal lige forklare sådan lidt grundlæggende ting omkring den. Det vil jeg lige starte med at gøre her. Vi ser engang. Jeg skal lige have den ud, så man kan se så meget som muligt. Det må være her omkring. Så man kan se, der er 6 blybatterier. De vejer hver især 25 kilo, så der er 1500 kilo. Og de er på hver især 12 volt 65 ampere. Og de er serieforbundet, så det er 72 volt 65 ampere. Så kan man bare gange de to tal, så har man hvor mange watt det svarer til. Og her der har vi så en 20 hestes DC motor. Det er ganske meget, men det er jo også til en motorcykel, så den skal kunne trække rigtig meget, så man kan spilde en masse energi. Nå, hold i det. Men vi skal lige ind på det med passiv forbrug og virkningsgrad. Nu laver jeg bare sådan et eksempel her. Jeg har ikke siddet og regnet på det. Jeg tager bare nogle tal, som jeg lige mener er gode til at illustrere det med. Vi siger, at når den her den kører med halv hastighed, altså den får den halve spænding, 36 volt, så har den et forbrug på 5 ampere. Det vil sige, at inden den laver noget, der er ikke sat noget til aksen herude. Det er den energi, den bruger, så skal du selvfølgelig gange med 36 volt for at få, hvor mange watt det er. Men det kan du selv sidde og gøre. Det er ikke så vigtigt. Det, der er vigtigt at forklare, det er, hvordan at en motor kan have en dårlig eller en god virkningsgrad i forhold til, hvad man skal bruge den til. Og hvis vi nu siger, at vi belaster motoren her så meget, at den går fra at bruge 5 ampere til at bruge 10 ampere, så kan man godt se, at de 5 ampere, som motoren den bruger alene, dem får man ikke noget for. Det er tabt energi, det bliver bare til varme. Det er væk, det er spildt energi. Så hvis der man virkelig skal udnytte den her motor, så man får udnyttet den virkningsgrad, som der er ganske god, så skal man op i et område, hvor den virkelig trækker, det vil sige, forbruget vil komme op på et eller andet, nu skal vi igen finde på et eller andet tal, vi kunne sige, at den måske bruger 65 ampere, det vil sige, at systemet vil kunne køre en time for fuld smadre med de her batterier. Så det er jo bare lige for at tage et eksempel. Så kunne man sige, at man kunne også vælge at lave det her på en anden måde. Man kunne vælge at have den her meget kraftige motor, og så kunne man have en meget, meget lidt kraftig motor. Den meget lidt kraftige motor kan bruges, når man ligger stille og roligt og cruiser derudad med, lad os sige, 50-60 km i timen. Og hvis man kører ned ad bakke for eksempel, og man kører en højere hastighed, så vil den kunne levere nok energi til, at man kan holde hastigheden. Hvis så man vil accelerere, så træder den store motor ind igen. Det er jo bare at lave et system, hvor man måler på, hvor hurtigt man vrider håndtaget, altså hvad for en hastighed man går fra, og hvor man gerne vil til, så kan den slå ind og sparke cyklen afsted, så den kommer op i den fart, man gerne vil have den. Og så kan den lille motor igen klare arbejdet med at holde farten. Se, det er jo smart. Den lille motor, den vil jo typisk have et lavere passivt forbrug. For den her, der sagde vi, at den var 5 ampere. Du kan sige, at det passive forbrug for den lille motor måske kunne være, det er bare for at give et eksempel, det er garanteret meget højere, men lad os sige 2 ampere. Så når den ligger og arbejder med at bare holde farten, så kommer den op i nærheden af dens bedste virkningsgrad. Hvor hvis den store skulle udføre arbejdet, så ville den komme ned i de områder, hvor den ville have en ringe virkningsgrad. Så derfor kunne det være smart at have et system, enten hvor man har en stor motor med, hvor der er et dobbelt system, hvor man har en lille motor, den kunne måske være en tredjedel, og så den anden, som der er to tredjedel, og så kan man vælge at have at køre med enten
kun den ene, den lille, eller med den større del, eller med begge to. Så kan man godt lave sådan en kombineret motor, og så vil man kunne få en større virkningsgrad sådan over et stort område. Men som man gør det i dag, for letheds skyld, så har man så bare en enkelt motor til at klare det hele med. De fleste, der kører motorcykel, de er jo heller ikke så interesserede i at ligge og køre langsomt. Og det skal ikke være for besværligt at bygge og sådan noget. Hvis man skal lave sådan nogle systemer her, som der fungerer godt, så kræver det også lidt mere. Fordi man skal også have en styring, som der styrer de her ting. Som der måler belastningerne. Men igen, det er ikke fordi det er så besværligt. Nu kan man se, hvor enkelt det her er. Se, den her motor, den bliver styret af noget, der hedder en PWM. Den kan jeg lige prøve at vise. Det er så bare min egen udgave af en PWM, hvordan den kunne se ud. Jeg har lavet den her med en lille blæser foran, som der kan fjerne noget varme fra systemet her. Men det er en PWM. Det er så en Pulse Width Modulator. Det vil sige, at den regulerer, hvor lang tid der skal være tændt og slukket inden for en puls. Hvis der er tændt halvdelen af tiden inden for en puls, så giver den halvdelen af den spænding, der er til rådighed. Hvis den er åben en tredjedel af tiden, så giver den selvfølgelig en tredjedel af den spænding, der er til rådighed. Så det vil være 24 volt, hvis den stod på en tredjedel her, at der vil blive lukket op for. Og så oppe i toppen, skal jeg lige rykke lidt igen her. Her, der er så ledningen, som der tænder systemet. Så lige snart der er strøm på den her, så er det her modul aktivt. Og så har jeg lavet det sådan, så at kom på den anden side her. Jeg skal lige dreje den lidt. Der kan man så tilslutte sit gaskabel. Og så kan man så det er den her arm her, som der bliver bevæget op og ned til at styre hvor hurtigt man vil køre. Og så er der selvfølgelig en sikring her. Og det er vel egentlig det. Jeg håber at det var med til at give sådan et billede af, hvad det her det sådan handler om. Jeg vil også komme ind på et tidspunkt og fortælle noget mere omkring den nødvendige energi, fordi nu har vi jo her 6 tunge batterier. Og hvis vi omdesignede det hele, så vil vi kunne komme ned og have bare 2 af de her batterier, og så ville vi have nok energi. Det kunne være, at vi havde en kort vej, vi skulle køre hver dag. Vi havde slet ikke brug for at køre super langt eller super hurtigt, så vi kunne sagtens nøjes med 2, måske endda kun 1. Det er jo mange batterier, man kan sige, hvis alle mennesker de skal have 6 batterier til rådighed, så skal der altså produceres nogle batterier. Jeg ved ikke engang, om der er bly nok til det, men må det ikke, der er det. Nå, men tak for, at du lyttede med. Der kommer sikkert et andet afsnit med nogle sjove ting på et eller andet tidspunkt.